Denne video vil introducere dig til de øvelser, du skal gennemføre på køreteknisk anlæg. Formålet med undervisningen er at lære dig at beherske bilen i kritiske situationer ved moderat hastighed og forstå betydningen af at tilpasse hastighed, styring og bremsning efter forholdene. Inden øvelserne starter, bør du sætte dig godt til rette i bilen. Du skal sidde bag rattet i 3,5 timer, og det er derfor vigtigt, at du sidder godt fra starten af. Sædet og rattet kan justeres frem og tilbage og op og ned, og du bør sidde således, at du uden at strække dig kan træde pedalerne i bund, og så du let kan dreje rattet fra side til side. Mens du gennemfører øvelserne, kan instruktøren følge med i, hvordan du bruger dine pedaler. På taget af bilen sidder 3 lamper, som lyser, når du bruger din koblingspedal, bremsepedal og håndbremse. Når du ikke gennemfører øvelser, er det vigtigt, at du kører roligt. Kør langsomt igennem svingene og hold altid mindst 10 meters afstand til de andre biler på banen, også når du holder stille. Har du brug for hjælp, tænder du havariblinket, og instruktøren vil komme og hjælpe dig. I den første øvelse skal du foretage en ganske blød bremsning fra ca. 60 km/t, svarende til en bremselængde på ca. 50 meter. Med de gule kegler skal du træde koblingen ned og holde den nede under resten af øvelsen. Med de store orange kegler skal du begynde at bremse, og ved de små orange kegler skal bilen bringes til standsning. Sørg for at bremse jævnt og få bilen til at stoppe præcis ved de små orange kegler. Den samme øvelse udføres med en mellemhård bremsning, svarende til en bremselængde på 30 meter. Herefter gennemføres øvelsen med en hård bremsning, svarende til en bremselængde på 20 meter. Til sidst skal du lave en optimal opbremsning fra 60 km/t, hvor du skal bringe bilen til standsning på den kortest mulige afstand, uden at hjulene blokerer. Herefter skal du lave en optimal opbremsning på glat vej, hvor du skal bringe bilen til standsning på den kortest mulige afstand, uden at hjulene blokerer. Når du bremser på glat vej, skal du bremse med et let tryk på bremsepedalen for at undgå, at hjulene blokerer. Hvis hjulene blokerer, vil din bremselængde blive længere, og du risikerer at miste kontrollen over bilen. Hvis hjulene blokerer i en bil uden ABS-bremser, skal du slippe bremsen kortvarigt og derefter trykke lidt lettere på bremsen, end du gjorde første gang. På den måde vil du opnå den optimale opbremsning. ABS-bremsesystemet sørger for, at hjulene ikke kan blokere, ligegyldigt hvor hårdt du træder på bremsepedalen. Når ABS-systemet er i funktion, vil du kunne mærke kraftige vibrationer i bremsepedalen. Dette er tegn på, at ABS-systemet hjælper dig til en bedre bremsning, og du skal derfor ikke slippe pedalen, men fastholde trykket, til bilen holder stille. Hvis du bremser med det ene hjulpar på glat vejbane og det andet hjulpar på tør vejbane, kan det medføre, at bilen skrider ud og måske endda snurrer rundt. I denne øvelse kører du frem og placerer dig mellem de to baner, så du har højre hjulpar på den ro asfalt og venstre hjulpar på den glatte bane. Du skal bremse på så kort afstand som muligt, men uden at blokere hjulene, da bilen så vil skride ud mod højre. I denne øvelse skal du køre slalom mellem keglerne i venstre side af den robane. Du skal styre bilen med rolige bevægelser, og bilen skal falde til ro mellem hver drejning. I den dobbelte undvigemanøvre skal du lære at undvige en pludselig opstået forhindring på vejen. Øvelsen udføres ved at styre gennem banen uden brug af bremse og med trinvis stigende hastigheder på både ro- og glatbanen. Ved den gule kegle trædes koblingen ned og holdes nedtrådt under resten af øvelsen. Derefter fortsætter du ind mellem de store orange kegler, drejer udenom forhindringen og tilbage i din egen bane igen.
Manøvren bør udføres ved brug af bløde retbevægelser for at undgå at miste vejgreb, og det er vigtigt, at du ikke træder på speeder eller bremse under øvelsen, da dette vil øge risikoen for udskridning. Du skal være opmærksom på, at øvelsen på glat bane udføres spejlvendt, det vil sige, at du skal undvige mod venstre. På den glatte bane er der betydeligt dårligere vejgreb, og du skal derfor undgå at dreje rattet for kraftigt, da det kan medføre, at bilen ikke følger rattets bevægelser. I den kombinerede bremse- og undvig-manøvre skal du ved stigende hastigheder føre bilen udenom en forhindring og derefter bringe den til standsning på både ru og glat bane. Øvelsen udføres ved at foretage en kort opbremsning, hvorefter bilen styres udenom forhindringen og bringes til standsning. Ved de gule kegler træder du koblingen ned. Ved de små orange kegler begynder du at bremse. Når du når de store orange kegler, slipper du bremsen og styrer udenom forhindringen, hvorefter du stopper helt op. Det er vigtigt at slippe bremsen helt inden du styrer, da du ellers kan miste kontrollen med bilen. Herudover er det vigtigt ikke at bremse for kraftigt, da det vil medføre, at hjulene blokerer, og du dermed vil miste vejgrebet. På den glatte bane udføres øvelsen spejlvendt, det vil sige, at du skal undvige mod venstre. Bremsning på glat bane skal på grund af det betydeligt dårligere vejgreb udføres med et let tryk på bremsepedalen for at undgå blokerede hjul. Og på den glatte bane er det derudover særlig vigtigt, at du ikke bremser og styrer samtidig, da vejgrebet gør, at dette ikke er muligt. Hvis du ved en fejl kommer til at køre bilen ud over en høj vejkant, f.eks. ved at få højre hjulpar ud i rabatten, kan du risikere at miste kontrollen med bilen, hvis du med for høj fart tvinger bilen tilbage på vejen. I denne øvelse skal du køre højre side af bilen ud over vejkanten, og derefter rette bilen op, så den kører lige ud. Når du har stabiliseret bilen, bremser du forsigtigt ned til ca. 20 km/t, inden du drejer bilen tilbage op på vejen igen. I denne øvelse skal du køre gennem kurven på den glatte bane og herefter dreje skarpt om hjørnet mod højre. Øvelsen gennemføres ved forskellige hastigheder. I øvelsen i forholdsudskridning skal du køre ca. 40 km/t og følge kurven mod højre. Ved den sidste gule kegle tramper du hårdt på bremsepedalen. Så snart du mærker, at hjulene blokerer og du mister kontrollen med bilen, skal du dreje rattet mod ligeudstilling og træde koblingen i bund. Når du har genvundet vejgrebet, skal du fortsætte gennem kurven med så flad bue som muligt. Du skal ikke røre speeder eller bremse, da det kun forværrer udskridningen. I øvelsen i baghjulsudskridning skal du køre ca. 30 km/t og følge kurven mod højre. Ved den første gule kegle træder du koblingen ned. Ved den sidste gule kegle trækker du hårdt i håndbremsen, og når du mærker, at bagenden svinger ud, drejer du skarpt til den side bagenden skrider og lægger håndbremsen ned. Så snart bagenden er rettet op, drejer du tilbage til ligeudstilling for at undgå en udskridning den modsatte vej.